Molarmassen af lattergas, formål, teori og fremgangsmåde. Formålet med forsøget er at bestemme molarmassen m for lattergas. Lattergas består af carbonhydride alkaner, kemisk formel for CnHn2, som er væsker under tryk og gasset ved almindeligt atmosfærisk tryk og stuetemperatur. Vi ved, at lattergas består af en blanding mellem propan C3H5 og butan C4H6. M er molarmassen, vægten for 1 mol af et stof. Et stof findes ved at finde molarmassen for grundstofferne i den mindste formelenhed for stoffet og lægge dem sammen. Enheden bliver gram per mol. Her er et eksempel. For carbondioxid findes molarmassen for carbon, molarmassen for oxygen. Oxygen ganges med 2, da der er 2 oxygenatomer i molekylet. Disse lægges sammen, og resultatet bliver 44,01 gram per mol. Der findes sammenhængen. M lige med N gange M, det vil sige massen gange stofmængden, massen lige med stofmængden gange molarmassen. For at finde N skal man bruge idealgasloven. Den lyder sådan: P gange V lige med N gange R gange T. Det vil sige, at P står for tryk, V er volumen, N er stofmængde, R er gaskonstanten, og T er temperatur. Ud fra masse og stofmængde beregnes molarmassen efter formlen masse lige med stofmængde gange molarmasse. Og det stiller man typisk op i et skema med molarmasse gram per mol øverst, masse i gram og stofmængde i mol nederst. Hvor man så skriver, hvad de forskellige har ud for, og så putter det ind i formlen masse lige med stofmængde gange molarmasse. Fremgangsmåde trin 1. Bestem lighterens masse med 0,001 grams nøjagtighed. Skriv det ind i et skema. Fremgangsmåde trin 2. Et 250 ml måleglas fyldes med vand og anbringes omvendt i en vask fyldt med vand. Vandets temperatur skal være lig med stuetemperatur, ca. 20 grader. Her har vi brugt den til 19. Det er vigtigt at drikke, at der ikke er luft i måleglasset. Anbring lighterhovedet under måleglassets munding og lad gassen strømme ud af lighteren og op i måleglasset, indtil vandoverfladen i måleglasset næsten er ud for 250 ml stregen. Sådan ser det ud. Har måleglasset, der vender på hovedet, og vasken, der er vand, og så lighterhovedet, det er herinde, og det er vigtigt, at alle bobler rammer måleglasset, for ellers så skaber det en fejlkilde, da lighteren ikke vil veje det rigtige efter. Og der kan man så se, at lighteren er under måleglasset, og boblerne siver op. Hvordan måleglasset bliver fyldt med lightergas.
Hæv eller sænk måleglasset, så vandoverfladerne i måleglasset og i vasken er i samme højde, og aflæs gassens volumen. Skriv det ind i et skema nedenfor. Når de to vandoverflader er i samme højde, er trykket i måleglasset lig med lufttrykket i lokalet. Sæt en hånd for måleglassets munding og tøm det i stinkskabet. Ryst vanddråberne af lighteren, tør lighteren med køkkenrulle, uden at lukke gas ud, og lad den tørre på radiatoren i 15 minutter. Bestem igen lighterens masse. Aflæs temperaturen T og trykket P og omregn til K. 20 grader lige med 293,15 K, som står for kelvingrader, og bar 1 atmosfære lige med 1,0013 bar, og noter dem i skemaet. Der vil nu blive gennemgået resultater, og der gennem databehandling og diskussion. Og formålet med forsøget det er at finde lattergassens molarmasse. Og det kan vi gøre ved hjælp af sammenhængen, som siger, at massen er lige med stofmængden gange molarmassen, som også skal omskrives til, at molarmassen er lige med massen divideret med stofmængden. Og det er den formel, som vi skal bruge. Og for at kunne udregne molarmassen, skal vi jo dermed finde først udregne henholdsvis massen og stofmængden. Vi starter med at udregne massen, og det er altså i forsøget lighterens masse, som vi skal bruge. Og det gjorde vi ved, at vi målte massen af lighteren både før og efter forsøget, og så finder vi forskellen i gram, og derved så får vi en masse, som er 0,197 gram. Og det er også den masse, som vi skal bruge i formlen. Derefter skal vi udregne stofmængden, altså N i formlen, og det gør vi ved hjælp af idealgasligningen, som kan omskrives til, at stofmængden er lige med trykket gange volumen, divideret med temperaturen gange en gaskonstant. Og vi havde 98 ml lattergas i forsøget, som så kan omskrives til 0,098 liter. Temperaturen målte vi til 19 grader, og da det skal omskrives til kelvingrader i stedet for Celsius, så lægger man 273 til, således at det bliver 292 grader Kelvin. Og gaskonstanten ved vi er 0,0831, og trykket kan man regne ud, da er afhængig af temperaturen, så er vandets tryk 0,0217 atmosfæretryk. Og når det bliver omskrevet til bar, så er det 0,022 cirka bar. Mens trykket for det hele, det er 1,022 bar. Og så trækker vi vandets tryk fra trykket i det hele, og så får vi omkring 1 bar i tryk. Og det sætter vi så ind i ligningen, sammen med alle de andre tal, vi har fundet. Og derved kan vi så regne ud, at stofmængden bliver 0,000334 mol. Og derefter så skal vi så udregne lattergassens molarmasse. Og det gør vi ved at indsætte de to værdier, vi har regnet ud for henholdsvis massen og stofmængden i ligningen. Og derved så får vi så, at molarmassen er 48,8025 gram per mol. Og det er altså den molarmasse, vi har for lightergassen. Og det kan vi bruge til at se på, hvilke gasser lightergassen består af. De to alkaner, som ligger tættest på vores udregnede molarmasse med hensyn til molarmasse, det er butan og propan. Så derfor antager vi, at lightergas er en blanding mellem butan og propan, hvilket vi egentlig kan være sikre på, da den også kan være en blanding af to andre gasser, som ligger længere væk fra molarmassen, men som ophæver hinandens forskel i molarmasse. Og for at udregne, hvor mange procent henholdsvis butan og propan, som lattergassen den indeholder, så kan vi sætte det op i en ligning, som siger, at lattergassens molarmasse er lige med propanens molarmasse, som er 44,1, gange med et tal i procent, som vi kalder for x, plus butanens molarmasse, som er 58,12, gange et tal i procent, som vi kalder for y.
Og derved så ved vi også, at x plus y, det skal være lige med 100%. Og ved at bruge de her to ligninger, så kan vi så regne ud, at x er lige med 66,46%, mens at y er lige med 33,54%. Så det vil sige, at ifølge vores beregninger, så indeholder lightergas 66,46% propan og 33,54% butan. Men der er selvfølgelig nogle fejlkilder, vi også skal tage hensyn til. Der kan være en fejlkilde ved at lighteren ikke var helt tør, da den blev varet anden gang. Og derved så vil udregningen af lighterens masse, som er m i ligningen, vil være forkert, da vandet også vil have varet med anden gang den bliver varet. Og derved så vil lighterens masse reelt være mindre end 0,197 gram. Og hvis et tal er mindre, men bliver divideret med det samme, så får resultatet også være mindre. Så det vil sige, at når vi bruger massen i formlen for at udregne molarmassen, så vil molarmassen også være mindre end 48,8 gram per mol. Så den her fejlkilde med, at lighteren ikke var helt tør, den blev varet anden gang, den vil altså medføre, at molarmassen er mindre end 48,8 gram, altså en lavere molarmasse. Og den her lavere molarmasse, den vil så medføre, at der er en højere procent af en af de to stoffer. Og der er en lavere molarmasse, der ligger tættere på propans molarmasse, som er 44,1 gram per mol. Og det vil sige, at der er et lavere indhold af butan og et højere indhold af propan, ifølge den her fejlkilde. Men der er også andre mulige fejlkilder. Da vi målte temperaturen, så fik vi temperaturen til 19 grader Celsius, mens de andre grupper fik temperaturer mellem 20 og 24 grader. Hvis vi har målt temperaturen for lavt, så vil der være fejl i udregningen af stofmængden ifølge idealgasligningen, da temperaturen så reelt vil have været større end 292 grader Kelvin. Så når man har et tal og dividerer med noget, der er større, så vil resultatet blive mindre. Så det vil sige, at stofmængden ifølge den her fejlkilde vil blive mindre. Og når vi har en mindre molarmasse reelt, og når man dividerer det samme tal med en værdi, der er mindre, så vil resultatet blive større. Det vil sige, at molarmassen reelt vil have været større end 48,8 gram per mol. Og det vil sige, at der vil være at den molarmasse vil ligge tættere på butan. Så der vil altså være et højere indhold af butan, mens der til gengæld vil være et lavere indhold af propan. Og det er altså på grund af den højere molarmasse. Men at termometeret målte temperaturen for lavt, det vil også have medført en anden, men dog ikke helt så betydningsfuld fejlkilde, som er, at ved udregningen af trykket, så indgår temperaturen også, da trykket det afhænger af temperaturen. Og det vil altså medføre en højere molarmasse, et højere indhold af butan og et lavere indhold af propan. Så der bliver altså forsøget den samme effekt på molarmassen ved begge de her mulige fejlkilder, ved at termometeret målte temperaturen for lav, nemlig en højere molarmasse. Der skal også laves et regneeksempel, hvor vi bruger vores resultater til at regne lattergasvolumen ud. Og vi ved, at vi har 10 ml lattergas med intensitet på 0,58 gram per milliliter, og vi skal så finde ud af først og fremmest, hvor mange mol den lattergas indeholder. Og det gør vi ved at bruge sammenhængen, som kan omskrives til, at stofmængden er lige med massen divideret med molarmassen. Og vi ved fra vores resultater, at vi har fået molarmassen til 48,8 gram per mol. Og massen, den finder vi ud af ved at gange de 10 ml med 0,58 gram per milliliter, således at vi får 5,8 gram, og molarmassen er 48,8 gram per mol. Og det sætter vi ind i ligningen, og vi får så, at stofmængden er 0,1189 mol. Derudover så skal vi også udregne, hvad den her mængde mol, den vil have af volumen ved 20 grader og et tryk på 1 atmosfæres tryk. Og det kan vi gøre ved hjælp af idealgasligningen, som kan omskrives til, at volumen er lige med stofmængden gange temperaturen gange gaskonstanten divideret med trykket. Og de her værdier, de sættes ind i ligningen, hvorved vi får resultatet, at volumen er 2,86 liter. Så det vil sige, at en mængde lattergas på 10 ml
som gasform have en volumen på 2,86 liter. Molarmassen af lightergas er 48,8 gram per mol. Hvis man så udregner, hvilken gas lightergassen består af, kan man så se, at den indeholder 66,46% propan og 33,54% butan. Det kan man konkludere er en tilnærmelsesvis rigtigt, da vi ved, at molarmassen af propan er 44,0961 og at butans molarmasse er 58,1228, så molarmassen af lightergassen skal ligge derimellem.